Vi siger tak til kanon nummer 9 og har kanon nummer 10, Hans Safira, fra Namonages, fra Ineos Monopoly, fra Morgul Tabit, fra Mats Borlem, og fra Tornado XX, og Mormor er igen Maj-Britt Tuck. Når man ser dette krokkefølge bevæge sig, så er det vel bare sådan, man skal læne sig tilbage og så holde sin kæft. Det er helt fantastisk. Derudover er den ud af en fantastisk præstationsafstand. En af mine gode barndomsvenner, som sidder skråt bagved mig, vil nok sige, den går rimelig godt, den der. Jeg synes faktisk, det går fantastisk godt. Og sikkert et araberfjæs, der er på den. Det er så godt, som noget kan være. Afstamning, ja, vi har igen Maj-Britt, har jeg omtalt. Men dette hoppefølge her er præmiefølge og bliver udtaget til eliteskolen. Det er jo et hoppefølge, hvis man vil starte avl eller vil supplere sin avlstamme, så er det sådan en, man skal melde ind på kampen auktionen. Det er et kanonfølge. Og det er sådan, at det her følge, når man ser det nu, har I set den? Prøv lige at se det fjæs. Det er da helt fantastisk. Og det er sådan, hvis man vil starte sin avl eller supplere sin avl, så er det jo med sådan en afstamning her, at man skal supplere med. Ud af de bedste blodlinjer i Danmark. Et følge, der kan give så meget. Jeg tror faktisk, det er ligegyldigt, hvilken hingst man kommer på den. Når den bliver gammel nok til det, så vil man få noget, der er helt afstændigt. Du må gerne trave igen, vi skal nyde den bevægelsesmekanisme, der er. Og læg mærke til, når den starter ikke på næsen, men den går sgu opad. Og hvad er det, vi gerne vil have? Vi vil gerne have følge, der går opad. Giv den da en dejlig klapsalve. Det her er det nu. Jeg så selv min gode ven, han klappede, så er det ikke så ringe igen. Ej, det er fantastisk. Det er fantastisk, og vi har flere i bøssen.